Vi søger en key account manager til Visma, så kom med indenfor. Visma er markedets førende leverandør inden for løn- og HR-løsninger. Vi vokser både organisk og strategisk. Og i dag er vi rent faktisk Europas største IT-selskab. Men kulturen i Visma er stadig dybt forankret i vores nordiske ejerskab. Der er korte beslutningsgange, og så er der plads til masser af begejstring. Som Key Account Manager skal du skabe værdi for 15 af vores største kunder. Det er ambitiøse virksomheder. Du skal kunne matche dem strategisk og være med til at finde de bedste og de rigtige løsninger for dem. Du har god intern support, fordi her i Visma der har vi valgt at samle product marketing, marketing og salg i ét team. Så du har hele værktøjskassen lige ved hånden. Så hvis du vil være med på vores succesfulde rejse og selv har store ambitioner, så glæder jeg mig til at høre fra dig.